Heds Havn. September 2014. Den sejler hele tiden. Ja, det går også sådan ud. Er det på vej tilbage igen, eller Hvad? hvad? Er det på vej tilbage igen? Nej, han er lige landet derovre. Hvor kommer en speedbåd ind? Ja. Kan du lige dreje nøglen? Det er på vej. Så. Det var for mig. Det var for mig. Din fjord er ikke ret bred her, hva'? Okay. Kan du se færgen? Jeg kan ikke se den. Forbi den foran mig. Det ser godt ud, som på joller, der ligger der i sin lind vand. Smult. Udbyhøj, september 2014. Vi er på vej hjem fra Sæby. Går straks ombord på færgen. Vi er på 100 købt sodavand, som I kan se. Nu kommer de store valg. Nej. En blød sport eller en græbe? Græbe. Så tager jeg en aprikos. Så. Tilbage med hård, så vi kører. Ja. Du kan da ikke køre med den, det er tændt. Skal jeg holde den? Der er en nissemand over. Ja. Det er nogle gange.
Børsteorm. Ja. Nice. Kan du ikke tænke dig for et år af sådan en børsteorm? Om 250 meter kør ombord. Og den er der fandme. Så vil du have, at jeg skal sidde og filme imens. Ja. Spørg lige, om de er pinlige. Nej. Og det er middagspause. Ja, det tror jeg. Jeg tror, jeg Kør sover. ombord. Nå, vi snakker over i etteren, så skal vi ikke. Jo. Må jeg godt slukke nu? Nej, jeg overtager. Okay, jeg sidder og filmer ned i instrumentet. Nå. Du ser, du vinker hen lige om lidt, og så kan du slet ikke, og så får jeg den igen, og så går der helt panik i den. Hvorfor? Og sådan er det bare. Jeg kender det. Ej, se, der er nogle lige småslejme hunde inde i vandet. Ja. Se. Hvor siger bare, det var mig. Skal puste den med? Nej, nej. Og så får den der slagsige. Så er det lidt dumt, vi blå skilt der. Kan du se, hvad der står på den? Jo, til fra Udbyvøj. Hvad er kvarter? 30-45. Så er det 15 minutter over. Så var det lidt endnu. Det kan jeg godt se. Nå. Ja. Det er en kabelfærge her. Det er kabelfærge, ja. Det er sådan en motor her. Jo. Der er en motor, der trækker i kablerne, Ja. så vi kommer over på den side. Og der er ingen, der styrer. Det var motoren. Ja, men ikke nogen over vognen. Nej, der er ingen ror på, fordi den skal jo følge kablerne, ikke også? Der er en kabel på begge sider. Man kan faktisk se dem på hver sin side af beton derovre. Ja. Der er sådan nogle kabler. De så fanger det i jorden, ikke? Og så trækker den kablen op af bunden Okay. og op i færgen, og så bruger den ned på den anden side af færgen. Jeg kan forestille mig sådan store gummiruller, det hiver i de der kabler der. Men den har sin egen motor. Der skulle der være en motor over på den anden side, ikke også? Kør fra bord. Ja, det er vel lige i rammen. Udsejling af Randersborg. Og den der lodsbånd har en hvid og en gul, hvid og rød flag. Ja. Det er det polske flag omvendt. Ja. Hvorfor er den det på? Hvad? Hvorfor er den det på?
Det synes jeg bare, det er en notsbøj. Og du starter motoren ud i det. Nu er jeg fuld af målsvagt. Hvorfor? Jeg sidder og filmer sådan noget. Ja. Det er derfor, vi har. Ja, det føler mig stadigvæk åndssvagt. Så var vi sgu endelig kabel, vi kunne holde. Jeg kunne ikke lige slukke lortet her. Den røde her. Udbyhøj, september 2014. Vi er på vej hjem fra Sæby. Kører straks ombord på færgen. Hun har købt sodavand, som vi kan se. Nu kommer de store valg. Nej. En blå sport eller en græbe? Græbe. Så tager jeg en aprikos. Så. Tilbage med hård, så vi kører. Ja. Du kan ikke køre med den, det er tændt. Skal jeg rykke den? Der er en nissemand over. Ja. Det er nogle gange. Børsteorm. Ja. Nice. Jeg kunne ikke tænke dig for et år af sådan en børsteorm. Om 250 meter, kør ombord. Og den er der fandme. Så vil du have, at jeg skal sidde og filme imens. Ja. Spørg lige, om de er pinlige. Nej. Og det er middagspause. Ja, det tror jeg. Jeg tror, det er Kør sover. ombord. Nå, vi snakker over i ælderen, så skal vi ikke. Jo. Må jeg godt slukke nu? Nej, jeg overtager. Okay, jeg sidder og filmer ned i instrumentet. Nå. Du ser, du vinker hen lige om lidt, og så kan du slet ikke også få af den igen. Og så går der helt panik i den. Hvorfor? Og sådan er det bare. Jeg kender det. Ej, se, der er nogle lige småslej med munden inde i vandet. Ja. Se. Hvor siger bare, det var mig. Skal puste den med? Nej. Og så får den der slagsige. Så er det lidt dumt, vi skulle gå skilt der. Kan du se, hvad der står på den? Jo, til fra Udbyhøj. Hvad er kvarter? 30:45. Så er det 15 minutter over. Så var det lidt endnu. Det kan jeg godt se.
Nå. Ja.